Hvordan begynder den? Når du skal bruge buen. Kan jeg lige få lov at gøre det? Kan du gøre det, du gør det? Du er meget nervøs. Jeg sidder og ryster på hånden. Kan du gøre det en gang til, fordi det... Uden, når du kan ryste, det er jo noget. Ja, det er den, jeg skal. Ja, du er fuldstændig, det er jo ret, det er rigtig nok. Passer den tonart? Det var sgu ærgerligt. Jeg kan ikke fordrage den tonart. Det er så svært. Det er, jeg skal spille det hele igen. Hvor er Hemmerle? Jeg laver en kort en. Jeg har selv valgt den. Skal vi tage den fra... Bare den sidste akkord? Nej, det lyder jo strålende. Det må jeg sige. Det er meget glad for det her. Det ødelægger hele fødselsdagen. Nu skal vi prøver en gang til, ellers kan det være, at jeg tager fløjten fra dem. Har de andre prøvet på at spille et cello? Nej, fløjte, det skal de holde dem til. Det er en blokfløjte, den er god for cigøjnervejsen. Thank you.
Pizza in der